Diablo live på Sydfyn. Sydfyn live på Diablo. I Svendborg, i Forborg, i Ringe, på Langeland og Ærø, på hele Sydfyn. Diablo. I de skønne omgivelser her på Valdemars Slot, til livsstilsmæssigt, der er altså også plads til biler. Og jeg står sammen med Mads fra Volkswagen. Hvad er det, I har med i dag? Vi har så godt som hele vores modelprogram med. Fra den mindste lille op til den største Amarok. Så det er meget, meget bredt. Der er både den klassiske familiebil, der er mikrobilen, og så er der ja, lidt til livsnyderne også i form af vores nye Arteon og hvad vi ellers er med. Så det er stort set alt, hvad vi kan tilbyde. Så der er altså lidt at kigge på, og så er der jo også en anden god grund til at komme forbi jeres sted her på Livsstilsmessen. I har nemlig en konkurrence i gang. Det må man sige, og ikke kun her, men også hjemme i forretningen til daglig. Men vi udlår en fabriksny polo i samarbejde med en konkurrence, der kører ned i GOG håndboldklub. Og der kan man komme og købe lodsel for kun 100 kroner og deltage i konkurrencen om en fabriksny polo. Og det er ikke kun i en uges tid eller en måned eller noget, du vinder en simpelthen. Hvordan kan det være, at I vælger at være med på sådan en livsstilsmesse her? Det gør vi jo først og fremmest, fordi når der er noget i noget, der minder om lokalområdet, jamen så er vi med. Vi vil gerne både ses og være med der, hvor der sker noget. Og så er mange af vores biler indbyder også til hvad skal man sige, noget inden for livsstil, og biler er et eller andet sted også en livsstil. Så det er derfor, vi er. Så hvad er dine forventninger til de kommende dage her? Nogle gode grillpølser og en masse gode snakke med folk, der kommer og kigger på lidt af hvert, og forhåbentlig har nogle gode spørgsmål, ellers så kommer de bare forbi og hygger. Så skal vi bare have en god tid, og så ha' det godt. Du må have rigtig god fornøjelse. Tak skal du have. Mange tak. Vi elsker hele Sydfyn. Diablo.